gang. Og temperaturen den stiger godt og grundigt nu. 40 grader er vi oppe på nu. Og det er svovlsyre, som Bo han har puttet i. Noget sukker, som er flormelis. Og temperaturen stiger til 60, 70, 80. Og det ryger godt op ad den. Lugter det godt? Svovldioxid, det lugter altid godt. Ja, jeg er ikke sikker på, at vi når højere op end sidste gang. Den er allerede bøjet af, kurven. Hvad var vi oppe på? 125 sidste gang? Ja. Til gengæld, så blev den flottere den her gang. Det gjorde den. Det blev meget flottere. Og flormelis og svovlsyre, det giver sådan en forkolding. Så det vi har tilbage, det er en masse carbonatomer. Det er måden at påvise, at sukker består, eller at der er carbon i sukker. Ja. Der er en forfærdelig masse carbon i sukker. Kan vi tydeligt se. Ja, men vi er oppe på toptemperaturen nu. Så skal vi ikke gøre det, at vi stopper den nu?